Så er vi tilbage i YouTube. Ja. Nå, hvad er det, David, du siger? Mumle Jeg har David. mistet et stykke kul. Synes kul er det bare det mest vigtige materiale. Ikke kul, undskyld, jeg mener det er iron. Fuck, ej. Vi skal lige lave en iron pickaxe til mig. Hvorfor skal jeg ikke have noget? Fordi du ikke kan finde at håndtere sådan et farligt våben. Og det Det er... kan misforstås så meget, jeg kunne ikke få noget. Hvad? Det kan misforstås. Hvordan kan det misforstås? Det har jeg ikke tænkt mig at sige, mens YouTube kigger med. Nå, okay. Hvad er der små børn, der kigger med? Ja, det kan jeg godt se. Nu kan du godt se det. Man kan se den. Giv mig så en iron pickaxe. Jeg har ikke noget iron. Jeg har i hvert fald ikke find iron. Jeg har bare iron. Jeg har ikke noget indgot bagved at spille. Hallo. Hallo. Ja, god. Sådan der. Så skal jeg have mit kul. Jakob, det vil blive dag. Jakob, kom ud og kig. Det vil blive dag. Jeg vil sige solopgangen sammen med min kære David. Ej. Det vil blive dag, Jakob. Det vil blive dag. Fuck dig. Nå, det vil ikke være mit dag. Fuck dig. Det var sådan en midnat. Det vil blive dag. Det der starter over midnat. Det er simpelthen bare det der tætteste på midnat, vi kommer. Der er 6 minutter til det i dag. Nå, jeg ved, hvor lang tid der er egentlig sådan en nat. I nat, det tror jeg er 7 minutter. Okay. Jeg har et spørgsmål. Er weeden ved at være... Eller... kornet ved at være klar til at blive høstet? Nej, det er det godt nok ikke. Jeg kan ikke se det med min texture-pack. Der er lang tid til. Jeg trænger til noget af det. Så er bare der den, der spiller med den normale Minecraft texture pack, fordi man er så MLG Pro. Eller bare fordi du er en retard og ikke kan finde noget at downloade det. Så bestemmer du selv. YouTube, I bestemmer. Over 20 texture packs, skal det bare lige nævnes for dig. Har du brugt over 20 før mig, eller hvad siger du? 3 Jeg kan ikke huske, at jeg godt har hugget det der Labs Juice derude med en iron pickaxe. Labs Juice. Labs Juice. Ingen idé. Labs løg. Ja. Er det ikke noget med, at man skal bruge... Man godt kan bruge en stone pickaxe nu? Nej, sikkert ikke bruge det. Shit. I don't need that shit. Vi siger ikke noget til David om det her. Man siger ikke noget til David. YouTube, I holder bare jeres kæft. Ej, det var ikke noget David, det var bare for sjov. Nu er du lille dreng. Jeg er ældre end dig. Hvor er du? Hallo? Nej? Hallo? Jeg vil tælle ved telefonen. Nej, du gjorde. Jeg kan ikke sådan rigtig se det. Jakob, du mangler, du har ikke blokket hullet til. Nå ja, så kunne vi jo dø jo. Vi var døden nær så. Men nej, ikke godt endnu, jeg skal lave det. Se om jeg kan få... Du må ikke tage den her, lige her, eller dernede faktisk. Det har vist sikkert kostet mig mit liv, men jeg er lige nødt til at gøre det. Hvorfor hvad? Hvad er det? Ja, det er ikke noget, jeg tænker mig at gøre, så må det være... Okay, det vil være dumt. Det vil være stupiditet, der hopper derned. Ja, hvorfor gør du det så fandme ikke, altså? Ej. Man har vel lært noget fra Jakob, ikke? Nej, men jeg er ikke faldet ned i sådan et hul endnu. Er du nede i hullet endnu? Er du nede i de hullet endnu? Fedt der nu. Jeg vil helst ikke slå dig derude. Nej, men jeg vil helst ikke voldtage dig. Men det kan blive nødvendigt, Jakob. Kom så, placer nogle sten dernede. Nej, for fanden, jeg skal jo lige igennem det der lort her, ikke? Ja, det tager der sgu også en evighed. Det tager der 110 år i en madkasse. Luk. Jeg har lige fundet en lappeslasular. Ha. 110 år i en madkasse, det er en dum talemetode. Jeg mister sådan noget Labs Juice. Du bliver ikke sur på mig, vel? Jeg har et udstyr. Nej, jeg ryger ud. Nej. Jeg redder lige mig. Nå, jeg døde. Shit. Altså, på min skærm så det ud som om du faktisk hoppede ned i den med vilje. Det gjorde jeg ikke. Jeg skulle hoppe ind over, så... Jakob, fortæl mig ikke, at du... Jakob, jeg håber for din skyld, at du... Det resterende iron putter du ned i kisten, ikke? Det er inde i ovnen, der er 8 jern tilbage. Okay, godt nok, så er jeg ikke så på dig. Særlig meget. Altså, jeg har noget træ. Ja, det har jeg 23. Hvor meget skal du bruge? Bare giv mig lidt. Du får 4. Ja. Hvis det ikke er 4, så skammer jeg mig. Hvad? Hvis det ikke er 4, skammer jeg mig. Jeg har så 16. Jamen, ja. Jeg er lige gav til at spille så. Ja, men du sagde, du skammer dig også. Først jo, Jacob. Du får en pris for verdens sjoveste homo. Jeg kan være stolt af det her hus her. Nej. Jeg tror jeg må proppe det iron ind og træ. Du har gravet et hul i væggen. Hvad? Du har gravet et hul i en væg. Ja, det er også fucking flot, det er professionelt gravet. Professionelt gravet? Ja, ved du om dig? Jeg tror, at en abe, som er blind, kunne grave bedre end dig.
Og det er faktisk en udfordring. Så finder du dig en abe, så finder vi ud af det. Jeg kan bare bruge dig. Ah, jeg er ikke en abe. Det stammer fra en. Okay, hvor skal vi tage over til først? Jeg foreslår den der sneverden, fordi jeg ikke ser sne lang tid. Og elsker sne. Altså, vi kan også Jeg tage kan over... ikke Ej, jeg tror, jeg kan prøve at komme. Jeg kan se noget herovre, så det er som om der er noget nede under på ørkenen. Det er fordi der er noget nede. Så skal vi ikke tage derover, det kan være, vi får flere materialer. Hvor sejt. Pas nu på, at ikke du træder på dit lort, Jacob. Det er ikke lort, det er meget vigtigt. Det er det, vi skal overleve på. Ja, må jeg lige godt spørge om noget? Mm. Stod der ikke i changeloggen til 1,1 opdateringen, at hvis man trådte på sin Sige, så vil de ikke blive mast. ja, så ville de ikke mest. Jeg spawnede på det, så forsvandt det. Det er måske fordi, når man spawner på det, så er det forsvinder, det kan være en bug. Jakob, vi kan også bare lige gøre sådan her. Jakob, vil du være mit vidne? Det her bruger vi ikke, det er vi enige om, ikke? Hvad for noget? Den her bruger vi ikke. Nej. Altså Okay. det, selve de her, de går ikke i stykker af det. Er du sikker på det? What the fuck? Den respawnede lige. Nå David, jeg har en udfordring til dig. Og hvad fanden var det, der sagde en underlig lyd? Mener du det der lyden af noget som... Tja, jeg ved sgu ikke. En der bruger en pickaxe mod en væg. Nej. Sten. Er der andre sådan ting her på den her ø, om du ved det? Jakob, må jeg spørge dig om noget? Mhm. Så vidt jeg kan se herfra, så er det der vand derovre på den der sneø, ikke? Det er frosset. Isø. Er det frosset? Fordi det ser ud som om det flyder. Ellers er det bare fordi han har bygget det sådan. Det løber nedad, men det er frosset. Ja, det er jo Okay. bygget til... Altså sådan David, jeg har et job til dig. Byg en bro over til, hvad nu det hedder, den der ø der. Jeg skal nok Vi har en cobblestone generator først. Eller generator. For fanden, jeg kan ikke tælle dansk. Jeg kan ikke huske, hvordan man laver en. Du kan bare lave en, hvis det skal være. Jeg går bare og hugger ud hernede. Med en iron pickaxe. Is the night away. Jeg tror bare, vi skal gøre klar til om natten derovre. For det er noget med, at i ørken, der spawner masser af zombier og sådan noget. Ja, det ved jeg sgu ikke noget om. Det skal være en pæn bro, vi skal lave, når vi endelig har Ej, det. mand, jeg er totalt MLG til det her lort. Hvorfor er det? Hvor kommer kig? Min nyeste opfindelse, en flyvende kiste. Ja, i Minecraft, der kan alt flyve faktisk. Det kan sand ikke, så luk røven. Det kan jeg godt få det til. Ja, jeg kom. Men så bruger du også en torch, dit røvhul. Nej, jeg bruger en stige. Jeg er en stige, whatever. Det er det samme. En Eller torch ser meget fed ud, så kommer der sådan en røg op for det. Ja, ja. Men så kan man selvfølgelig blive opdaget lidt. Det er selvfølgelig et problem. Jeg tror, jeg bruger lidt mere end end 100 cobblestone. Det var et gæt, Jacob. Jeg er også i gang med at hugge ned. Jeg er oppe på 51 cobblestone hernede. Nej, jeg tager også noget fra kisten. Der Det er snart den der spawner, eller cobblestone generator der. Kan du huske, hvad man laver sådan en? Sidst jeg lavede en derude af den Ja, vist. Jacob, det har jeg godt set. Der var jeg ved at fladering. Jeg var måske fladering, der så det på det. Det vidste jeg også godt. Og så får du det op og laver obsidian. Ja. Altså, jeg kan ikke få noget, men når du laver videoer, så er det fandme god humor. Ja, det der hvor jeg så... Lapsjuice. Jeg har fundet lapsjuice ting, tangstunes. Jeg kan bare lade være med at sige det, ikke? Så bare sige ting eller tanker. Okay, jeg har fundet tingeltangel. Hvor var det, vi skulle hen? Skulle vi også til desert, eller? Det er så, der er sådan under lidt hemmeligt rum. Jeg gæt på, tror jeg. Ellers er det byen, der er på. Hvor skal broen gå fra her? Fordi jeg har ikke lyst til, at den skal gå sådan... Nej, jeg synes bare, den skal gå... Der skal bare være sådan, så den er så tættest på som overhovedet muligt. Ja, men Jacob, så skal vi gå over en fucking... Den der sø med dine crops der. Men fuck for det. Det gør vi da bare, hvis det gør dig glad. Hvis min kontrol, eller min shiftfinger fejler mig nu, så skal det være dobbeltbro eller bare en bro. Så forstår jeg, mener. Altså dobbeltbred, bare tage den ene bred i starten. Det er godt nok. Så skal vi også nå derover. Så kan vi altid lave den dobbelt senere. Nede i min... Jeg tror, jeg har reddet tabet af vores tingeltangel. Jeg har været nede i minen hele dagen lang. Skal du have nogle kister på vejen, eller hvad? En kiste, fuck skal du bruge det til? Ej, jeg er allerede tæt på. Er du? Jeg er faktisk kommet til en pæn tæt på, synes jeg. Skal du have noget mere? Ej, jeg har masser. Jeg er stadig mindst 100 tilbage. Jeg kommer nu. Jeg er faktisk pænt sulten. I virkeligheden, eller i spillet? I spillet. Ja, tæl stenen. Jeg går, hvis det der var faldet ned, så var jeg flad grin. Hvad? Hvis det der var faldet ned, så var jeg bare flad. Det var stadig så godt.
Hvorfor skal den egentlig løbe vand ud af øen? Altså, er den utæt, eller er den blevet gennemhullet som en ost? Nej, det var fordi, den tisser. Det er simpelthen derfor. Ja, nu ser du, jeg er professor med flyvende flyvende øer. Og efter med 20 års studier, det kan godt være, at jeg ligner ind på 14, men efter 20 studier, så fandt jeg skud ud af lortet. Nå. Og det viser sig, at den er utæt. Jeg er faktisk pænt tæt på nu. Ja, nå, vi pauser her og laver, hvad var det her part? Var det ikke part 3? Jo, det var part 3, det her. Okay, så jeg laver Hvis vi part... part 4, så skriger jeg grin. Vi ses til næste gang til part 4. Hej, små børn.